Pænt goddag. Mit navn det er Martin, og jeg sidder her i dag, fordi at jeg har sat mig for at lave en lille serie, en lille miniserie for dem af jer, der nu står overfor og skal have noget grundlæggende pneumatik. Og derfor så har jeg tænkt, jamen ved du hvad, jeg laver 7 afsnit, indtil nu i hvert fald, hvor jeg gennemgår de her helt basale ting, og vi stille og roligt bygger lidt på deroppe af, sådan så du derude får lidt mere ro i maven, når man kigger på noget som det, der er bag mig her. Fordi det er faktisk ikke så svært igen, når vi først kommer i gang. Så tanken med serien her er altså, at vi bryder det her fuldstændig ned, og så tager vi det en komponent ad gangen. Og når du er færdig med at se den her serie her, så skulle du meget gerne have lidt mere ro i maven, når det kommer til at skulle rode med grundlæggende pneumatik. Godt. Det første afsnit her, tænker jeg vil snakke en lille smule om historie. Hvad bruger man det til noget? Så pneumatik er utrolig brugt ude på fabrikkerne og ude i industrien. Man ser pneumatikken i brug der, hvor ting skal være hurtigt og præcist. Fordelen med pneumatik er, at det er rigtig godt til hurtige og præcise ting. Det kan også bruges mange andre steder, og man ser det på busser til at åbne og lukke dørene, eller det samme med togene. Man ser det med kirurgisk værktøj, du også kan bruge pneumatik til. Men hvad er pneumatik? Hvad går det ud på? Og pneumatik er i bund og grund ting, der er styret af luft. Det er egentlig det. Pneumatik bruger man, fordi det er billigt, eller ja, alt er jo relativt, men i hvert fald det er billigere at også at holde kørende. Hvis der nu for eksempel, nu har jeg noget slangeværk her et eller andet sted, så skal jeg lige se, om jeg kan få det løst her. Sådan der. Sådan noget her. Der er forskellige størrelser på det her slangeværk her. Og i dem, der løber der luft. Og det er lidt sjovt, hvis der går hul på sådan en bandit her med luft i, end hvis der nu lå hydraulisk væske i den. Og derfor så er pneumatik jo super godt, fordi går der hul, så siger det bare pssst, og så kan vi lukke det igen, og ingen skade sket. Så der er også noget med sikkerhed i det. Man kan så sige, at der er jo et tryk i sådan et system her. Det skal man selvfølgelig passe på med. I systemet bag mig her, der kører vi i cirka 2,5 bar på det her. Det skal ikke arbejde som sådan med noget andet end at skubbe lidt frem og tilbage. Så pneumatik er altså en billigere løsning at vedligeholde og køre med, og det er forholdsvis simpelt at have med at gøre, når man nu forstår, hvordan det er bygget op. Så det jeg vil fortælle jer lidt om nu her, det er de forskellige typer inden for den her verden her. Fordi lige med det system, jeg har bag mig her, det er et ren og skær skolebrug. Festo, som er det system, vi har bag os her, og nogle af de ting, man ser rigtig meget ude i industrien, de er meget store inde på det her marked her. De er ikke de eneste, men de er meget store. Og det, som vi kommer til at arbejde med i serien her, det er Festos skolesystem, som I ser bag mig her. Men nu vil jeg lige prøve at vise jer nogle forskellige andre systemer, som I måske falder over, enten ude i den virkelige verden, eller også på den skole, eller hvor end I nu skulle sidde henne ude i det danske. Det første, jeg vil vise jer, det er noget enkelte komponenter fra det her skolesystem, vi har. Og hvis vi kigger her, så har vi en ventil her, der skal sidde over på vores skolesystem. Det her, det er det, der hedder en 5.2-ventil. Det skal vi nok komme nærmere ind på. Og den er designet, så man kan trykke her, og egentlig bare lige klipse den på væggen der. Super smart. Vi har desuden også sådan nogle hvad kan man sige, nogle tilkoblinger her til vores ledninger. Så en 5.2-ventil er altså det, den her kan. Og den hører til det system heroppe. Det andet, vi også har,
når vi snakker skolesystem. Det er sådan en omgang, som det bord, vi har her. Og det er der måske flere af jer, der har set. Det kan også være, at der er nogle af jer, der aldrig har set det før. Og det er også et skolebrugssystem. Det er et ret fint system, det her også. Og det gør egentlig det samme, som det, vi har over på tavlen derovre. Og det er de samme komponenter, vi kommer til at skue ind over og snakke om. Det næste, jeg så vil vise jer, det er ude i den virkelige verden. Der har vi nogle forskellige komponenter, nogle forskellige ting og sager her, jeg kan smide op på bordet, som alle sammen i det tilfælde er mere eller mindre gør det samme. Vi har nogle små stempler her, af forskellige størrelser, men vi har altså også nogle, der er lidt større til her. Den her, det er ude fra den virkelige verden, og der sidder en ordentlig strive ventiler hen her. Og de her gør i bund og grund det samme, som den derovre gør, eller som vi har herover på den herover. Altså den her. Så dem der og dem her, det er faktisk det samme. Så det vi så har, det er jo, jamen der er jo alverdens ting. Der er lidt her, der kan dreje rundt. Vi har også et stempel her. Der er alverdens forskellige ting og sager, når vi snakker industrien. Men noget af det, der er ret vigtigt, når vi nu er ude og snakke industrien, også, det er jo, at det skal være kompakt. Og heroppe, der ser vi også en af de ting, det er vores stik heroppe. Og det er jo, når det skal sidde i sådan en rack, du henad, så skal de jo kunne styres. Så i stedet for, at vi skal have de her store stik her, eller tilkoblinger, man vil, så har man de der stik der i stedet for. Så der er altså forskel på, hvilken noget pneumatik man skal rode med. Og er du i en situation, hvor du skal hen og rode med det her, altså det, der sker ude i den virkelige verden, så er det nok ikke måske her og dog, du skal kigge med. Gør det alligevel, fordi vi kommer nok med nogle guldkorn forhåbentlig, og så kan man jo koble det, der er fra dem her over til den anden verden over. Men det var altså lidt fortalt om, hvad pneumatik er, hvilke systemer vi roder med, og næste gang, i næste afsnit, der vil jeg snakke en smule om de her forskellige typer af ventiler, vi nu kunne støde ind på i sådan et skolesystem her. Så vil jeg forklare det i dybden, hvordan læser man for eksempel sådan en tegning, der er dernede, altså et diagram. Hvordan kan vi ud fra sådan et diagram her finde ud af, jamen, hvad gør luften inde i sådan en her? Og så vil jeg stille og roligt prøve at bygge et system op, sådan så når man nu trykker på en knap her for eksempel, så sker der ting og sager. Og det er egentlig ikke nødvendigvis lige her, vi skal havne, men et sted, hvor vi i hvert fald kan slutte et stempel til, og så dykker vi lidt ind i, jamen, hvad er det for noget, den her, der sidder her, og kan vi få noget til at styre noget andet. Det, der er lavet her, det er bare et for sjovt setup, vi bare har sat alt muligt mærkeligt til, men man egentlig ikke kan noget andet end sjovblad. Men det er tanken med det her i hvert fald, og jeg vil godt have lov til at sige tak, fordi at du så med. Jeg håber, at det har vakt din interesse med det her, og så ses vi jo selvfølgelig i de næstkommende afsnit, hvor vi går ind i forskellige komponenter i sådan et setup her, og så slutligt, så skal vi jo til at have forbundet de her ting, vi nu har lært noget om, til noget, der kan et eller andet i hvert fald. Det er tanken. Så tak fordi du så med. Ha' det rigtig godt, og vi ses i afsnit nummer 2.